Introduceret for det her lidt spændende hegn her. Gummihegn, som skal kunne lede igennem planter og jord og det hele, og det kan ikke skade dyrene. Vi har store problemer her i vores vildsvinehegn med, at vildsvinene de begraver vores strømtråd hele tiden, og vi mister strømmen hele tiden. Så nu skal vi altså prøve, om det virker, det her skidt her. Så, og det skulle, efter sigende, så skulle man jo bare kunne sætte det på sådan her. Det skulle være super ledende, selvom det er gummi. Så vi laver lige sådan 2 folder her, og så sætter vi en på heroppe, og så sætter vi en på her. Jeg vil først lige prøve at se, hvad siger den her? 10,2 kilovolt. Og så prøver vi her på tråden her. 9,8. Og den er altså kun lige sat fast med en bøjning. Så det lover godt, det lover godt. Og så sætter vi den her. Og så laver vi det, man ikke må. Og så går vi lige i jord her. Sådan der. Hvis den kan gå igennem det der, så har vi fundet kuren til vores vildsvin. 8,6. Den mister cirka 1,5 ved at være begravet i jord. Det kan vi godt leve med. Det er utroligt. Det synes vi. Jamen, vi prøver at skifte hegnen. Godt. Så fik vi det sat op, og det var faktisk ikke så galt. Det var værste, det var sgu da på pillet det der galvaniserede tråd af. Men lad os prøve at se. Vi tager den næste tråd her. Og det er jo fuldt tilfredsstillende. 11,2, det vil vi gerne have. Og her der var det lige frem i jorden. Så skal vi få en bedre, end da vi startede. Den her, den er jo spændende. En krympeflex samling, det ser man sgu sjældent på strømtråd. 10,9. Overtroen, den er ikke så stærk. 10,6. 10,7. Og det er altså samlet med krympeflex der her, det skal altså lige siges. Man kan da ramme igennem. Det virker sgu. Det gør det. Jeg er overbevist.